God aften og velkommen til Munkebo Lokal TV. Vi lægger ud på Munkebo Idrætscenter, hvor ældre lavede en masse forskellige sportsaktiviteter. Der var blandt andet boccia, hockey, og så var der noget, der hedder square dance. Og square dance, det skulle vist nok være amerikansk folkedans. Udover det var der også forskellige arbejdsværksteder og foredrag. Munkebo Idrætscenter, det er dejligt at se så mange møde op og er med til at være aktive. Men man skal huske at lytte til sin krop. Den siger til, når der er okay, men den er altså godt af den brugt. Og så er motion og idræt et element i det vigtigste af alt. Hver dag er der noget at stå op til. Med disse ord ønsker jeg alle en rigtig god dag. Velkommen til. Jeg snakkede med Anita fra kafeteriet i går, og jeg sagde, at jeg blev glad, hvis der kom 150. Og vi stod lige og snakkede om derinde, jeg vidste, hvor mange der egentlig var. Det er svært at vurdere, men Monika, der har været en 250-300 mennesker. Det udsprang sig egentlig af ønsket om at styrke ældreidrætten i Munkebo. Og så har jeg længe tænkt, at det kunne være sjovt at lave noget messeagtigt, hvor alle kunne komme og inspirere hinanden og lade sig inspirere af alle de forskellige forslag, der er til, hvordan man kan have et aktivt liv efter 50-60 år. Og de to ting kombinerede vi så ved at... Vores ønske var, at der var så mange som muligt, som skulle komme ned og i hvert fald se, hvad ældreidræt var. Det var det ene ønske. Og det andet ønske var så at samle de forskellige organiseringer og foreninger fra byen til inspiration for hinanden. Og det blev så til, at vi samlede det hele for at få så mange mennesker som muligt til huset. Der er 16 stande, og der er der så et par patientforeninger, som kommer dels fra Munkebo, Gigtforeningen og Kræftens Bekæmpelse af lokalafdelingerne, og så er Diabetesforeningen og Hjerteforeningen fra Odense. Er der noget, der kan gentages? Ja, det vil jeg da håbe, fordi jeg synes, at det er meget, meget hyggeligt.
Jeg synes, det var meget, meget hyggeligt, og jo, det synes jeg altså, for der sker jo noget hele tiden. Jeg er, for det første, så er jeg jo med i Lindhøjgruppen om mandagen, det er vi hver dag fra 10 til halv 3. Om tirsdagen er jeg med i husledelsen, og det har vi også om torsdagen, og der har vi jo så folk, der kommer, og nogen spiller kort, og nogen laver lidt håndarbejde, og nogen taler bare sammen. Og det har vi tirsdag og torsdag, og om onsdagen er jeg med på knibleholdet.